Kalb. Kalb er en kommunikationsvirksomhed, der ligger her i Tønder Kommune og med kontor i Sønderborg også i øvrigt. Vi rådgiver både store og små virksomheder, både private og offentlige. Og vi er et team, der består af 10 mennesker. Jamen, ja. Vores kompetencer strækker sig jo lige fra strategisk rådgivning til eksekvering af al den rådgivning, der nu kommer ud. Det Kalb skal være som arbejdsplads, skal være et sted, hvor vi har det godt, og hvor vi kan lide at stå op om morgenen og komme på arbejde, og at det faktisk giver mening for dem, vi laver det for. Vi bevæger os helt klart i en langt mere digital retning, og det har vi kastet os ud i, så vi åbner her i november måned en abonnementsforretning, så vi har to ben i vores virksomhed. Den ene, det er sådan den klassiske rådgivervirksomhed, som man kender os, og den anden er, at man simpelthen kan blive medlem af vores abonnementsforretning. Og det gør jo faktisk, at vi vil kunne hjælpe mange, mange flere med meget, meget mere. Så det bliver vi flyvende med om lidt. Ja. Stem på Kalb, som årets vinder er Erhvervsprisen 2020.